Nu har jeg jo registreret alle bladene, en for en. Fordi altså, en ting er vores natur, som er en kæmpe biodiversitet, men mangfoldigheden i den måde, vi omsætter det på, er jo lige så stor. Ikke? For hver enkelt, der har syet et blad her, er jo anderledes end den andens. Så den her kæmpe mangfoldighed, altså jeg havde ikke min vildeste fantasi kunne forestille mig, at jeg fik så mange bidrag tilbage. Altså det er så forskelligt. Inden for den her lille firkant af 20x20 cm, er der bare et bombardement af mangfoldighed, af bud på, hvordan et blad kan se ud. Projektet Tæt på Træer, som jeg laver i samarbejde med Kunstmuseet Trapholt, er et borgerinddragende projekt. Der er fokus på trekantsområdet, fordi at projektet skal udstilles der i forbindelse med festugen. Men ellers så er det alle dem, der har haft lyst til at være med, de har kunne bidrage ved at sy en lille blok, som det hedder i patchwork-sprog. Hver især skulle finde deres blad fra et yndlingstræ. Og så de skulle omsætte det her blad til et pixeleret værk. Altså jeg går og samler blade, når jeg går tur, og så presser jeg dem. Og ligesom brugte de her blade også til selve farvekombinationen i forhold til Tæt på Træer. Og fundet ud af, at altså for eksempel det her ahornblad, som jeg har den her fine, fine forskellighed fra det her rødlige lilla. Og det inspirerede mig simpelthen til faktisk at vælge den grønne fra, fordi også igen noget med at simplificere udtrykket. Så bliver det jo stærkere. Men det er jo det her med, naturen giver jo faktisk en stor inspiration i forhold til bare at tage det. Så bladet er både fortæller historien om, hvilket træ det kommer fra. Det kan være et yndlingstræ, det kan være et træ, der betyder noget i ens barndom. Det kan være et træ, man kører forbi på vej til arbejde, som man lægger mærke til igennem årstiderne. Men det her træ er jo en fortælling for de fleste. De fleste har en eller anden reference til et bestemt træ, de godt kan lide. Skoven er... Ja, men det er den her kobling, som jeg selv fornemmer, når jeg går tur i skoven. At jeg bliver... jeg får en naturlig respekt for planeten, faktisk. Inde i modellen er der... eller inde i vores kunstige skov, der kan man sidde og ligesom opleve det her, den her ro, som jeg fornemmer, når jeg går i skoven. Man kan sætte sig ned, og så kan man iagttage bladene, der hænger omkring. Og det er lidt det samme, jeg fornemmer, når jeg sidder og syr. Når jeg sidder og har mit håndarbejde, der finder jeg også en ro og ligesom sådan grounder. Og det er den ro, jeg gerne vil hvad kan man sige, sætte fokus på. Og igen det her med, at når man sidder med sit strikketøj, eller broderer, eller syr patchwork, så er det jo noget med at gå i syng med sig selv. Og det er, tror jeg, godt for vores samfund og velbefindende, fordi der jo sker noget, når man får en ro og sidder der. Altså i forhold til det her med, at vi alle sammen har siddet derhjemme og ikke har kunnet gå nogle steder eller har måttet mødes, så har vi fået foræret en masse tid, som vi tit ikke har særlig meget af. Eller for mange, der har travlt, ikke? Og ikke sådan helt kommer ned i den der fordybelse og synk med sig selv. Og det er helt klart noget, som corona har været med til at give plads til. Det her corona er noget, vi kunne godt mærke, det ulmer, og måske bliver vi lukket ned. Og det gjorde vi jo. Altså, vi kunne jo overhovedet ikke holde den eneste workshop på nogen måde. Så vi besluttede os ret hurtigt for, at efterfølgende, så ville vi lave sådan nogle tips og tricks hver torsdag. En time, hvor man kunne på Zoom igen møde ind og møde mig hjemme i mit studie. Hvor man kunne stille spørgsmål. Og der har også været sådan flere hundrede med hver gang. Jeg har altid været optaget meget af klimaet, faktisk. Og man kan gøre mange ting i forhold til det. Men det er egentlig ikke den måde, jeg har lyst til at formidle det. Jeg har mere lyst til,
at vi bonder lidt mere med naturen, at vi kommer den nær, at vi er der, og vi mærker den, og sanserne ligesom kommer i spil. Men det her med at komme tæt på et træ, gør jo, at det på en eller anden måde får en betydning. Det er den måde, jeg har lyst til at arbejde med klima på. Sådan en, måske sådan stille aktivisme.